I dag skal vi lave en Minecraft texture pack, og den er til Windows 7, Windows Vista eller Windows XP. Første I gør, det er at klikke hernede på start, så søger I på Sense, APPDATA, Sense. Dap. Så søger vi, dobbeltklikker på Minecraft, dobbeltklikker på bin, trækker Minecraft ud på bordet her, så er der nogen, der siger, jamen den der har jeg ikke, og det er fint, det har I ikke. Så går jeg ind, jeg har snydt lidt, vi søger på WinRAR, lille bogstaver, og så downloads, WinRAR, wow. Og så klikker vi på 32 bit, det er fint. Og så trækker vi den ud, bam, ekstrakt, der. Og så venter vi, indtil den er færdig. Sådan der, nu er den snart færdig. Nu er den færdig, og nu kan vi lukke den her. Så er der Minecraft. Så går vi ind på Minecraft, og så er der alle de her class files. Det er fint, vi klikker på den øverste class file, går ned, holder shift inde og klikker på den nederste. Så klikker vi på vores delete-knap. Vil du flytte disse 1023 elementer til papirkoden? Ja, det vil vi gerne. Vi kasserer 1023 elementer. Ja, det gør vi. Kom nu. 5 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5! Det var nogenlunde rigtigt. Så kan vi gå ind her, og så klikke på den, og så højre på den, og så åbne med PaintNet. Og der er nogen, der ikke har PaintNet. Ja, fint. Der er nogen, der ikke har PaintNet. Så går vi ind her, og så søger vi på PaintNet download. Så klikker vi med den på billedet. Billede. Og free download. Downloader I den. Så kan vi klikke, åbne med PaintNet. Så kan vi så zoome ind, zoome ud og zoome ind. Så kan vi bruge pink. Så pinke. Så kan vi bruge almindelig streg. Pinke. Og så kan vi bare flytte lidt rundt via hånden. Og så kan vi viske ud. Wee. Og så gemmer vi det ved Ctrl S. Og så OK. Luk. For at gøre det hele til en texture pack, så klikker vi på den nederste, går op til toppen, holder shift inde og klikker på den øverste. Så højre klikker vi og klikker Add to Archive. Så Minecraft RAR, og det skal ikke være RAR, det skal være zip. Og så kan I bare skrive hvad I vil, og jeg skriver bare, hvad skal vi kalde den? Test. Vi skriver test. Est. Og så fint. Og så kommer den hernede. Test. Det er fint. Så jeg har snydt lidt og allerede åbnet en Minecraft. Så kan du ind på Texture Pack. Og klikker Open Texture Pack Folder. Og så kan du så åbne den. Hvor er den? Der. Så kan du så tage den her test. Tag den over i her. Så kan du bare lukke den. Så er test her. For evigt og altid. Og så done. Så single player, eller multiplayer, hvad I nu vil. Det bestemmer I selv. Og så bare, det er fint. Play selected world.
Og det er så sådan, at man laver en texture pack. Find selv på noget. Håber, jeg har haft det sjovt. Fordi nu er videoen slut. Ses.